Her kommer kongen af Føtex. Mandag, tirsdag, torsdag, fredag. Knokler jeg fra 8 til 3. Her kommer kongen af Føtex. Når det er weekend, så bliver jeg så glad. Så skal jeg ud og fyre den af. Så skal jeg ud og danse og mene en og kysse på. Bundeløse trusser på. Oh yeah. Her kommer kongen af Føtex. Mandag, tirsdag, torsdag og fredag. Knokler jeg fra 8 til 3. Her kommer kongen af Føtex. Men når det er på weekend, så skal vi være så glad. Så skal jeg ud og fyre den af. En med store krøller og bund med løse trusser på.